Har den fint, og du sparker ikke målspark, hvis den er ret ude. Det gør en af forsvarsspillerne, fordi så er der altid en spiller til at hjælpe, hvis det går galt. Vil I ikke være søde på jeres forsvars udspark og lade være med at sigte efter deres spillere? Det synes jeg er en rimelig dårlig strategi. Sigte efter vores egne spillere på udspark, for ellers så synes jeg, vi er lidt for søde ved dem. Og op i det angreb der, piger. Prøv lige at høre. Drenge, tig stille eller gå væk. Når vi spiller fremad på banen, så får bredde på. I løber alle sammen ind på midten. Kan I huske, vi snakkede om, at vi skulle på midten, der skal vi have den ud i siden, så vi kan få den ind bag forsvaret.